Hvad så YouTube? Så er vi i gang igen med JB Gameplay. Og det er ved at blive morgen, tror jeg. Er det morgen? Ja. Au for helvede. Nej, ikke bande, Jacob. Fy for det. Okay. Jeg er rimelig meget gravel her. You couldn't get some, but we don't want to. Okay. Nu skal vi så lige tilbage til huset. Hvis jeg nu kan huske det. Hvor det er henne. Så. I hate a bell. Undskyld hvis jeg siger det meget, men jeg har fået den på hjernen. Kom her lille gris. Skal dø. Dø. Du er ikke en del af naturen. I skal give mig mad. Mad. Okay. Yes. Så her var det vi kom fra. Så dernede lavaen, dernede en grotte. Og vi skal ikke... Det ser faktisk rimelig... derovre, der er røde svampe. Vi skal lige derover og hente dem. Så kan vi lave en mushroom stew. Og det giver bare mad. Eller liv, eller... I ved hvad jeg mener. Tror jeg nok, håber jeg. Nej, så skal du ikke gå ned vel. Nu skulle du gå op og dræbe dig. Dø, sådan der, meget bedre. Og det der, det ser rimelig godt ud. Ej. To under. Vi skal lige lave en sej scene. Måske håber vi på, at den er sej. Ikke godt herfra. Vi skal lige lave en med, så vil det se rigtig godt ud. Ups, det var tæt på. Slut ja. Lidt læk der. Så. Lille for derovre. Der er en grise, der skal dø. Sådan. Ja. Hvorfor går de der mushrooms? There they were. Kom du, Bobber. Og jeg bliver helt sulten nu. For real. Nå. Nu har jeg dræbt nogle får. Eller gris. Vi skal ned og dræbe gris. Pig. Day. Delicious pork chop. Nå ja. Nu skal vi hjem med. Så kan jeg også give den et godt navn. Home return, eller hjem, eller delicious pork. Det kalder vi den. Kalder den delicious pork. Vi skal have nogle seeds, så vi kan... Wow. Okay, det der, det ser cool ud. Det går vi hen til næste gang. Nu skal vi tilbage til vores hus. Og vi tager lige nogle seeds med, så vi kan lave en farm. Det kan godt være, det lægger lidt nu. Frames rører lidt ned. Vi skal overhætte det der. Hvor lang tid er vi tilbage? Der er vi godt lige større. Hvad? Jeg tror, vi har mega meget tid tilbage, tror jeg. Eller okay meget tid. Ej.
Hele vores inventory er fuldt proppet. Okay, hvad skal vi ikke bruge? Vi skal ikke bruge den, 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 vi skal ikke bruge den. Og det var det. Og så samler vi en fjer op, det gider vi ikke. Sådan der. Så skal vi lige over og have noget clay. Det tager vi bagefter. Det kan vi gøre på vejen. Vi skal have noget kaktus. Så kan vi farve noget uld. Og så kan vi få et tæppe. Et grønt tæppe. Måske ser det godt ud. Maybe it would look good. Mig og Benjamin har overvejet at begynde, eller ikke overvejet. Vi begynder på nogle nye let's play her om et stykke tid. Jeg skal spille noget, der hedder Nightmare House, som er rimelig fucking uhyggeligt. Og ja, hvis I nogensinde synes, det ser her sejt ud, det skal vi da også spille. Så vil jeg godt bare lige sige en ting, hvis I begynder at spille det. Held og lykke med at sove. Fordi det er rimelig meget uhyggeligt. Og det er faktisk ikke særlig sjovt. Men nu kender jeg jo menneskernes følelser, og de synes jo det er herresejt at se på nogen, der bliver bange, eller noget, der gør ondt på dem, eller sådan noget. Det ved vi, eller det kender vi, og det er så sejt at se på, og det synes man er så sjovt. Så derfor så, ja. Derfor så har jeg tænkt mig at lave det, fordi jeg tænker, I synes sikkert det ville være sjovt, hvis jeg lavede det. Så det gør jeg. Benjamin har så prøvet at lave noget andet, fordi hans flops, den recorder med, det virker ikke helt rigtigt. Så når det er, han prøver at lave en Minecraft-video, så smadrer hele computeren bare, bare hans, den film han har optaget, der går nærmest sådan nogle streger over den. Og den bliver sådan mærkeligt sløret og sådan noget. Det er ikke sjovt at se på faktisk, fordi man kan ikke se en skid. Så. Men han prøver at finde noget, som han kan spille. Men det er også fordi, han har sådan en okay gammel computer. Jeg har lige fået min nye, så... Jeg har lige fået min, for jeg har ikke haft nogen. Så... er det næsten. Og så... Jeg sidder bare og venter på derude vand inde her. Yep. Hvad sagde jeg? For helvede hedder det vand. I hate water. I am good jump. Jobcast, det er rigtig sjovt at se på. Hvis I nogensinde skal have noget sjovt at se på, se Jobcast. Det er det bedste, jeg kan sige. Det er simpelthen unbelievable, som man siger. Tror nok. Det ved jeg ikke. Tror jeg nok. Måske. Nogle af de her. Se lige der. Totalt syg hoved til at lave tingene. For mere vand end... det kan I nok ikke lide. Det kan I faktisk godt. It's not that hard. Ja, det var det. Ja, det var det. Hvor kom vi fra? Vi kom derovre fra den her vej, så skal vi den her vej. Vi skal finde vores hus. Meget vigtigt. Og nu solen er ved at gå ned. Nej. Ikke godt. Ikke særlig godt. Nej, slet ikke særlig godt. Upse. Men se, det der er vores hus. Det var der vi... Så ved jeg, hvor vi skal hen. Tror nok. Ja, jeg ved, hvor vi skal hen. Vi behøver ikke flere gris. Vi er snart ikke med plads. Så. Den der. Og hvis I overvejer at lave sådan noget, som også... Vi fik jo også idéer fra nogle andre, vi så... Så... Nej, jeg hader noget der... Nu går jeg frames ned. FPS